Åh, oh, jeg har min buffalo. Man bliver helt glad. Hej allesammen, og velkommen til den video. Hej allesammen, og velkommen til den video, og velkommen til min kanal. I dag der skal jeg lave en vlog til Distortion, fordi vi skal til noget preskontakterne, som er et PR-bureau. Efter det så skal vi så til noget Gonzo fest, Distortion fest. Og Jackie, hun står lige her. Og hvis jeg viser det mig, hun mener. Ja, hvis der, ja, jeg siger, ja, det er Jackie. Det er os to. Det er også to. Og det her, det er mit outfit. Okay, wow, high whiteness. Jeg er faktisk ret brun i dag, det er ret vildt. Det her er mit outfit i dag, woohoo. Og jeg har mine buffalos og nogle neongrønne strømper på. Så jeg skal også lige flex min mommer-tatovering her. Men i hvert fald, jeg tænker, at vi skal til afsted nu. Yes. Woohoo. Klar. Vi er klar. Yes. Okay, vi er lige nu ankommet til preskontakterne, og vi sidder lige bare lige og drukker en øl her. Ja. Og der er nogle andre også YouTube, der er lige kommet, og vi sidder bare lige og chiller lidt og lige sidder og snakker lidt, og der er lige kommet noget pizza, så det ligger foran. Vi sidder pizza. Hvor lækkert. Wow. Lækkert. Så det skal vi lige tage her nu, og det er mega lækkert, det er mega dejligt. Okay. Så ja, det er egentlig bare det, vi skal tælle nu, så det er dejligt, skønt, mega foran. Så jeg kan lige gøre, at jeg tjekker hendes sved. Ja, og jeg er i gang med, at der er sådan knopper under. Oh. Men der er ellers mega flot herinde, det er mega hyggeligt. Jeg har også en været her før, og det er ret flotte sådan ting, de har her, så det er mega lækkert. Hold da op, hva'? Man bliver helt glad. Skål! I hvert fald lige vi lige nu ankommet hos, hos Gunsø nu. Der er et vildt mange mennesker udenfor, så jeg tror det er derfor, jeg ikke rigtig har filmet det ud. Jeg ved ikke helt om, måske kommer jeg sikkert et tidspunkt. Du kom fred lige. Fred hos nær. Er fred der? Det her med, at der er vildt mange mennesker derude, og folk de går og er fulde. Og det er heller ikke lige sådan det der med, at lige få smidt kamera i hovedet. Vel? Måske heller ikke lige fedt, når man går af det der, når man er sådan lidt halvfuld-agtig, hvis man på den måde. Så det vil sige, at lige nu har jeg bare en rapportering om, at vi er hos Gunsø nu, og vi hygger os mega meget. Der er dejlig alkohol, og der er fri bar, så altså det... Det er livret. Prøv at fri bar buffet er bare det bedste i hele verden. Det kan vi sikkert alle sammen blive enige om. Men vi hygger også mega meget, der er vildt mange dejlige mennesker, som... Det er altid hyggeligt, synes jeg, til sådan nogle her events, at man kan se hinanden. Ja, og selvom vi står og snakker, og det er mega rart at høre. Det er lige det. Fordi det er jo ikke, fordi vi ser hinanden særlig tit. Altså sådan, ikke alle mennesker, fordi folk kommer fra Jylland af nogle gange jo. Og det er bare dejligt, at vi altid kan samles på en eller anden måde. Og snakke med nogen, man måske ikke rigtig har snakket med før. Være sådan der, hey, der er det mig-agtigt, hvis man ikke siger på den måde. Men i hvert fald, vi er her, og vi hygger også mega meget lige nu. I kan se herude også, at der er voldsomt mange mennesker. Så det er mega nice. Nu vil jeg lige cut af her, og så ses vi. Twerk. Vi vender, så lige nu er vi i gang med at... Jeg kan gå på den. Du mangler genstand. Du mangler noget at drikke. Hent noget at drikke. Ligesom mig. Jeg giver dig den her. Ja, jeg vil godt have den her. Er du med så? Ja. Jeg blokker imens. Imens du har fået noget at drikke. Ja, yeah, ja! Yeah. Jonas! Ja, bror mand. Ej, det er Vanny fra Nikanon. Det er M50. Det er, ej, mit hår. Prøv at se med den der hårdtot. Det er... I skal lige gå ind og følge med Louise Malene. Ja. Hallo, YOLO, ikke? Jo, er det M50? Ja. I like that shit, huh? Jeg vil lige sige, en ting, at vi har det sindssygt hyggeligt, og det er mega godt, og vi hygger, og vi drikker mokai, og jeg elsker mokai, altså. Min er ikke engang åbnet nu. Vi har fire mokai. Ja, læg til min kanal i beskrivelsen. Hallo, vi skal også længe til mig, ikke? Længer du så også til mig, eller hvad? Nej, vi længer ikke til nogen andre end mig her. Så onsdag med Morten!
Hej og velkommen til onsdag med Morten. Det er bare sådan hver dag, ikke? Vi er lige med de her piger, de er fucking dejlige alle sammen. Lyst til at sige. I er fucking nice. Nå, tak. Tak, venner. Hvor er I søde. Okay, så det var min distortion vlog. Jeg fik ikke rigtig lavet en afslutning. Det var svært, det her føler jeg i hvert fald selv, at gå rundt. Jeg ville helst ikke tage mit kamera frem, når der var så mange mennesker, fordi det er min hele kamera, så jeg ville helst ikke, du ved, bare gå rundt med det. Så det er derfor, der ligger sådan en mængde videooptagelser, hvor der er virkelig mange mennesker. Jeg føler altså, det blev en virkelig lille, bitte hyggelig vlog, som jeg håber, I har nyt at se med på. Jeg synes i hvert fald, det var ret hyggeligt at sidde lige og se tilbage på, fordi igen, det er sådan minder, det som man bruger sine vlogs på, det er, at man kan sådan, man kan ligesom se tilbage på nogle minder, som man har haft før en god dag eller sådan noget der. Og det her, det er en af de vlogs, hvor man kan se tilbage og tænke, det er så spændende at være en god dag. Jeg havde det mega hyggeligt, mig og Jackie, vi tog mig hjem bagefter, så sad mig, Jackie, Mia og Katrine egentlig bare lige ud i min gård i noget tid, bare lige sad og snakkede lidt og fik noget pizza. Så det var mega hyggeligt. Jeg håber virkelig, I nåede med på den her vlog. Jeg synes i hvert fald, den var mega hyggelig. Jeg skriver en masse video der, som altid nede i video eller nede i kommentarboksen. Det vil betyde mega meget for mig. Og så selvfølgelig også give den en like og så abonner. Vi ses i min næste video. Og så må I have det pisse dejligt og mega skønt og hvad man end siger. Så hej hej.